Hvad så? Velkommen til den her video. Jeg har fået 55 subscribers på YouTube. Jeg er så glad for det. Og jeg har slettet rigtig mange af mine videoer. Jeg har kun en tilbage, og den har nok 270 visninger, mener jeg. Det er derfor, jeg kan slette den. Det er nok, fordi nogen synes, den er god, men jeg sletter alle mine andre videoer, fordi jeg synes, de var dårlige, og det var den nok også. Men kommer snart en 50 sub special ud. Og jeg vil starte noget nyt op på min kanal. Jeg vil ikke lave gaming eller sådan noget mere. Jeg vil bare lave for eksempel fodboldvideoer og sådan noget. Ja, og hvis der ikke er nogen, der følger mig på Instagram, så har jeg i Roskilde Torv, der kunne man møde Armin, og så har jeg så fået hans autograf, og så hans gode ven, Musafars autograf. Så det var det eneste, han skrev på. Og så, hvis det ikke er, så gå ind og gå ind og følg mig på Instagram. Det hedder Mike Christian. Så det må jeg meget gerne gøre, hvis I vil det. Og så ja, det var meget fedt, hvis I gør det, og så kan I se, når jeg får billeder. Men I behøver ikke. Men tusind tak for 55 subscribers på YouTube. Jeg er så taknemmelig for det. Så yes, vi ses nok i den næste video, der forhåbentlig kommer snart. Hej hej.